Er du i gang med at bygge dit eget skur, så vil jeg nu vise dig, hvordan man lægger et tag med teglsten, som her. Og grunden til, at jeg valgte de teglsten på den måde, er jo, at resten af den ejendom, den er bygget op af, også har teglsten på den måde.